Goddag, fru. Jeg ved ikke, om de kender denne regning igen. Det er 4 gange, jeg er her med den. Vil de betale, eller vil de ikke betale? Ja, min mand er desværre ikke hjemme. Ikke hjemme, ikke hjemme. Ja, det siger de hver eneste gang. Først så kommer bærerne og vil have betaling for kærerne. Derpå kommer skrædderne. Ja, med pengene eller med klæderne. Så kommer kongens fod og banker på. Se mig, har du noget, som jeg kan få? Deres part bliver ikke stor. De kan få pant i min svigermor. Snikker lærerdrengene. De kom efter bordet og sengene. Og frisøren kom i går for at hente min kones forlorene hår. For slagteren vi endelig til sidst fik ro. Vores lænkehund han til pølser tog. Selv klaveret tog de skam. Nu må vi spille på redekamp. Urtekræmeren tog mit mel, og bagefter gav han mig så kanel. Brændselshandleren var vred, når der var der faldt brænde ned. På hospitalet længe, jeg nyligt lå, da de ingen penge af mig kunne få. Så kom Dr. Rasmussen, han satte blindtarmen ind igen. Kiosken tog det ekstra blad, jeg havde svøbt om min lommemad. Så gik Heibergs Elverhøj, tænkte det var mit bibliotek, der røg. Da jeg tømrer massen af i mønt kunne give, tog han stærekassen med stæren i. Kun min lille søn er glad, for de har hugget hans vaskefald. Igen. Nu må jeg have de bommelommer. Og hvad sidder kom igen på lørdag? Lørdag? Det er ikke sjovt, vi ved at regne her. Jamen, de er altid velkommen. Så, der smak en døren. Det er rak. Gartneren siger også stop. Han trak mine 12 tulipaner op. Det er, hvad du måtte se. Stop, smak. Hundehandleren fik fat på gangen, når de var sultne kat. Det er, hvad de gjorde det. Da skattevæsenets hårde igen tog væk, stod jeg der i skjorte og gennemtræk. Min forsikringsmand var her, nu mit liv ikke en ørevær. Det er, hvad de gjorde det. Pålægshandleren var sej, han snuppede min Roskilde landevej. Det er, hvad de gjorde det. Selv med mælken er det slut. Den lille må ligge med narsut. Det er, hvad det gjorde det tobaks. Tobaksmanden ville knive min sidste skejs. Tag så blot min pive og ryg og rejs. De får vandet lukket før. Nu må jeg drikke min whisky tør. Det er, hvad det gjorde det tobaks. Rup og sluk de taget har. Nu er min lejlighed tom og bar. Det er, hvad det gjorde det tobaks. Glad og munter var jeg før. Nu har de taget mit gode humør. Det er, hvad det gjorde det tobaks. Jeg svigtede var af lykken, men hvad gør jeg? Jeg gik til mit køkken for at gasse mig. Men jeg meldte hurtigt pas. Jeg havde lukket af på min gas. Det